Vi er taget til Frederikshavn, vi er taget til Abildgård Kirke, og her der vil jeg spørge ungdomspræst Christian Brogaard, hvad i alverden teknomusik, rockmusik, de har med fadervor at gøre. Det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Christian Brogaard, tak fordi vi må komme endnu en gang og besøge dig. Nu snakker vi sidste gang om techno og om rock og om fadervor. Ja. Og det er jo der, du er havnet nu. Det er det, du gør dig i, og så unge mennesker. Men der er jo også en lang historie, inden at du er nået dertil. Og du har lovet at tage os lidt med på din livsrejse i dag. Og hvor starter vi henne? Jamen, hvor starter vi henne? Altså, jeg er skibonit født i Skive og haft min barndom på Fyn. Men rejste jeg til Frederikshavn, da min far blev kordegn i Bangsbo Strand Kirke. Og så er jeg opvokset med FDF og K5 og KFK i ungdomsborgen. Så du er faktisk havnet i Frederikshavn igen, men du har sagt til mig, det er en anden del af byen. Ja, men det er jo Bangsbo Strand, det er jo sydelen. Og nu er jeg jo præst her i Nordbyen, i Abildgård. Og det er min ungdom, som er vokset op, det var Sydbyen og Bangsbo Strand. Og der er stor forskel mellem de bydele, eller hvordan? Nej, det er der ikke, men det er hver sit sogn, ja. Men jeg har jo gået her på skole, og har gået på handelsskole her, og også haft arbejde hos en revisor, fordi altså, det med tal, det var det, jeg var god til. Og det, jeg fik de allerbedste karakterer, hvorimod at sådan noget som stavning, det dumpe jeg i, og at give på handelsskolen, der var det 0-3, både tysk og engelsk skriftlig, og aflevere et tysk handelsbrev, så sagde min lærer, Christian, han rettede med rødt tusk, det ligner jo en blodstransfusion. Og læste op, så kiggede han sådan her på mig, så sagde han, 0-0. Så jeg var godt klar over det der med sprog, sådan noget, det var ikke mig, det var ikke det, jeg havde evnet. Så du er vokset op med også at have det svært i skolen, i hvert fald med de sproglige sager? Ja, tysk, det var ikke mit yndlingsfag, og det skriftlige var ikke mit. Det, jeg prøvede, men det var svært, ja. Men du havde så de nævner med tallene i stedet for? Ja. Der skulle jeg høje karakter, og det kunne jeg finde ud af. Det var der noget logik i, og kunne man finde ud af, ja. Og jeg ved, at du får en afklaring på, hvorfor det er sådan lidt senere i dit liv. Ja. Men før vi kommer dertil, kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan har det så været med vor herre? Hvornår kom han ind? Jamen altså, han er jo forindet med modermælken. Altså, min morfar er indermissions baggrund, jeg har gået i søndagsskole, og har kommet i FDF og K5 og KFK, og har været meget aktiv i K5 og KFK, bestyrelsesarbejde og ungdomsarbejde der. Så det har været med, og jamen altså, så kan jeg sige, når tager man selv et standpunkt, det kom naturligt et eller andet, jeg tror jeg var en 10-11 år, så sagde jeg, jamen det, nu står jeg inden for det selv også. Altså det har været sådan en naturlig del, det har ikke været sådan en markering, sådan fast. Og i dit arbejdsliv, der bliver du så færdig med den her skole og tog en revisoruddannelse, ja, og arbejde som det i nogle år. Ja, det var jeg, men jeg var interesseret i fodbold i min fritid, hvor jeg spillede, og så var jeg med i kor, Lendors drengekor, og så var jeg med i K5 og KFK. Og når man reviser, så er det jo fra januar til maj, juni, så er det ekstra par timer hver dag, og lidt i weekenden osv. Og det, jeg kunne ikke få det til at hænge sammen, så jeg, selvom jeg er glad for, og også med revision af det, jeg har lært der, så der skulle lidt mere til. Og så jeg sagde op, og så tog jeg på højskole. Og hvor var højskolen henne? Jamen det var så den, der var naturligt for mig som K5 og KFK, for det var så K5 og KFK's højskole, og det var Haslev udvidet højskole på Sjælland, så der tog jeg over i foråret 83. Og der kom du til en afgørende punkt i dit liv, ved jeg, af forstanderen. Han skubbede dig en bestemt retning. Altså dels var der jo en lærer, som jeg også kom til at møde senere, en vis Jo Skyle, som jeg nu samarbejder med her, som er præstekollega med mig. Og dels så var der en forstander, Jo Brandgaard, direktør på TV MidtVest. Han sagde, da der manglede et par uger, at hvis nogen, der havde på holdet, der havde overvejet at læse teologi, så skulle de komme ned i musiklokalet klokken 5. Og det gjorde jeg og 5-6 andre uger, de lidt over 100, det gik dengang. Og det næste, jeg kan huske, det var, at jeg sad over for ham på kontor, ligesom vi sidder her, og så gjorde han den her bevægelse med hånden. Og det var så den gammeldags telefon, han lagde på, og så gik han på mig og sagde, Christian, du skal begynde på teologi her til september, nu har jeg meldt dig ind på studiet her.
Så det han simpelthen gjorde. Og jeg rystede lige på hovedet, hvad skete der lige der? Han kunne mærke, at jeg var nordjyde, jeg skulle have mere end et spark bag i. Så tænkte jeg, jamen jeg vidste ikke, hvad jeg skulle, og det var i min interesse, men jeg vidste, at jeg havde ikke evner. Og man skal jo lære tre døde sprog, ikke latin og græsk og hebraisk. Plus der er masser af litteratur på tysk. Men han havde altså simpelthen meldt dig til studiet? Ja, han meldte mig til. Han ringede ind og meldte mig til, og så, jamen, ja, så prøvede jeg så at se, jeg gav det et år. Ja. Og så må jeg se, om det er brist eller bær, så må jeg finde på noget andet. Og hvordan gik det så? Jamen, det gik jo faktisk strålende, fordi jeg mødte jo en pige, som var rigtig god til det der. Og så er det der trick der, at score en pige, så skal man vise, man er lidt svag. Og det her er jo faktisk ret nemt ved de her sproglige fag. Og det kunne så ikke stå for, og hun hjalp mig igennem, og hun var fantastisk til sprog. Så jeg bestod faktisk den store latinprøve med et syvtal, at det var helt vildt for mig. Altså, en karakter mere nødvendig. Og det første del af de eksamener var, det var mundtlig, og det gik sådan nogenlunde. Og jeg ved, du ser lidt til hende stadigvæk. Ja, vi har fire børn sammen og er gift nu og har haft sølvbryllup, hvor hun er nu præst i Lykken. Så vi holder stadigvæk sammen to og mig, ja. Så der kom noget godt ud af teologistudiet. Det må man sige. Men det var også en kamp, ved jeg, senere hen i studiet. Jamen, fordi så kom de skriftlige eksamener, og der skal jeg lov for, der stødte jeg hovedet mod en mur. Det kunne jeg ikke. Jeg synes, jeg lavede nogle gode opgaver, men det gik altså ikke. Og jeg var ved at gå ned med flaget, og så var der en medstuderende, der sagde til mig, Christian, sagde hun, du skal gå ned på Talinstituttet ned på Rigskov, og så skal du tage en ordblindhedstest. Så sagde jeg, jamen det kan jeg godt. Så gik jeg derned, og i løbet af tre kvarter, så havde jeg været igennem nogle øvelser, og da de var færdige, så sagde han, Christian, du er ordblind. Og det betyder, at nu her de næste 7 uger, så skal du igennem, du skal komme herned, og så har vi et par timer, hvor du skal gennemgå noget, fordi der er simpelthen nogle ting, du skal på plads med i forhold til det sproglige, og så skriver jeg nu her, og så får du en time ekstra til de skriftlige eksamener, du får et års ekstra SU, og så kan du søge om at komme op mundtligt, hvis det går helt galt med de skriftlige. Og vi skal altså lige have fat i, det er først så sent i dit liv. Det er 5-6 år hen i min studietid, ja. Og der er jeg omkring, der er lige omkring 30. Ja. Og der kan man sige, at du har gået i folkeskolen, du har taget en revisoruddannelse, ja. Du er i gang med teologistudiet, og ja. Det er først her, du får at vide, ja. Hvorfor du har haft det ja. Problem med de trolden med de trolden får navn her. Ja. Ja. Så og det er også godt at vide, og jeg ved så, hvad der skal, men stadigvæk så har jeg svært ved det, og jeg har det ikke godt med det skriftlige. Og selv indtil for et års tid siden, altså også, i hvert fald jeg skal aflevere noget skriftligt, skal min kone se det igen. Og indtil for år siden, også min prædiken selv, når jeg skulle holde det mundtligt. Men for lige for at gøre den del af det, du blev så færdig med, ja. med teologistudiet, ja. Og arbejdede nogle år hos KFMK. Ja, der havde jeg på års ansættelse, ja. Og så kom du så og blev præst. Ja, og det var sådan en deltidsansættelse også, i forhold til, at jeg er 60% sognepræst og 40% ungdomspræst, det var i Søndbjerg, og det blev så i Struerup Provsti. Først Aalborg Stift, og senere Viborg Stift, da kommuneomlægningen kom. Og en præst, det er jo en, der skriver meget prædikner, ja. Og taler til begravelser osv. Ja. Det må være en udfordring, når man har problemer med lige præcis den del. Jamen, jeg har haft så mange nederlag i forhold til skriftlige ting, som jeg har lavet, jeg synes, der var i orden. Så jeg udskyder det. Det ligger sådan i mig, jeg har det ikke godt. Så hvis jeg kan slippe for det, så gør jeg det og springer over. Så kirkeblad og alt sådan noget, det... Ja, det helst ikke, og jeg får lavet tingene i sidste øjeblik, men jeg får dem lavet. Men heldigvis så, man kan sige, at jeg skal lave mange af dem skriftlige taler osv., men jeg skal aflevere dem mundtligt. Ja. Ja. Og jeg ved, at du har fortalt, at din kone hjælper med nogle af de her ting også, og kigger det igennem, hvis det er noget, der skal offentliggøres. Ja. Simpelthen for at rette det sproglige. Ja. Det tør jeg slet ikke at sætte ud, for det er det, hun er skarp til. Og nu er det forskelligt, hvordan man er ordblind. Hvad er det, du har problemer med? Jamen, jeg er rimelig til at læse, og kan også godt skrive med, men at stave og formulere. Det er også sådan, når man oplever, at der er nogle ord, man har svært eller ikke er klar over, hvordan man staver, så bruger man nogle andre ord. Og det vil sige, så får man ikke så formuleret så skarpt, som man skal skriftligt, som det kræves til opgaver. Så jeg kan godt formulere mig skriftligt, men jeg har det skidt med det. Fordi jeg har haft så mange nederlag. Så jeg har en psykologisk barriere, som hele tiden skal... Så det er faktisk en stadig kamp? Det er stadig en kamp, som jeg kæmper med. Men det er bedre og bedre, men det er meget, meget langsomt bedre. Ja. Og nu hørte vi i sidste udsendelse om, at
de unge, de kan spejle sig i det her med, at du har problemer også, og så også er blinde til noget, hvis jeg må være så fræk at sige det på den måde. Men jeg kunne godt tænke mig at stille dig et andet spørgsmål. Hvad har vor herres plan været med, at du lige præcis skulle udstyres med de problemer? Ja, det kunne jeg godt tænke mig at spørge mig om. Men det ved jeg ikke. Carsten Isaksen, som jeg læste bøger med, han siger, hvor han bliver spurgt om, hvilken ting ser du størst pris hos et andet menneske? Og der siger han, at det er, at man tør dumme sig. Og der tror jeg, i forhold til, at jeg skulle springe ud til det her med sprog og med præst, at jeg er nødt til at springe ud der, hvor jeg tør dumme mig, for det kan, jeg kan det faktisk ikke. Og det tror jeg, at det lærte mig alligevel, at man skal tør springe ud der, hvor man tør dumme sig. Fordi det der med tal og så videre, det kunne jeg. Og selvfølgelig, og det er der at lære noget nyt, og med sig selv udvikle sig som menneske, det er, at man skal tør at lave nogle fejl også. Og det gør jeg indimellem. Ja, fordi du kunne have været blind ved revisordelen og tallene, hvis du havde ville det. Ja, og tjene bunker af penge. Ja, så ender jeg med 250.000 i studiegæld og det her. Men det er jo det, som jeg der banker lidt mere for, og som er min interesse. Så hvis du skulle give et råd videre til andre, der sidder og ordblinde, hvad ville det så være? Jamen, find ud af, hvad har man af evner, og hvor brænder man for og kæmpe for det, og så søge hjælp. Og så selvfølgelig computer og andre steder, hvor der er mulighed for at få hjælp. Så kan man godt nogle ting og komme igennem nogle ting, som man ellers ikke troede, før man kunne. Fordi det, man finder ud af, når man har et handicap, så er man måske skabt på nogle andre punkter, som måske er rigtig godt i det, man ender med at lave. Og det er sådan, du betragter det, altså simpelthen som et handicap? Ja, det er et handicap. Det er det. Men også det, at jeg har nogle talenter med billedformidling. Men jeg har også et handicap i forhold til det skriftlige. Helt sikkert. Ja, så har du så vendt dig mod billeder og bruger det i din forkyndelse og så videre, som vi har hørt i sidste udsendelse. Ja. Så du har også fået noget godt ud af det, kan man sige det sådan? Jamen det kan jeg jo være glad for, at jeg møder en person, som har gjort det før mig. Jesus, han har jo også brugt billeder. Han fortæller jo i billeder, i lignelser. Det græske ord for billedfortællingen, det er jo parabole. Altså det, som står i den græske grundtekst. Og det er jo det sjovt, det er også den parabol, det er det, vi bruger til at tage billederne ned fra himmelrummet i dag. Og det han bruger jo hverdags billeder og fortællinger. Og så det er ikke noget som helst, som kan man sige som sådan med Gud, men han siger, at det har med Guds rige at gøre. Og så giver han en vinkel på den der billedfortælling. Og det er det, jeg synes, der er spændende med billeder, fordi det kan alle se og se måske sig selv ind i, selv hvis det er nogle dagligdags billeder. Christian, hvor er du om 10 år? Ja, jeg er lidt spændt på, hvor lang tid jeg er ungdomspræst. Men jeg tror stadigvæk, at jeg vil bruge det der med kreativ formidling og med billeder og prøve at lave nogle anderledes gudstjenester. Vi skal have nogle kernegudstjenester søndag, men vi skal også lave nogle anderledes gudstjenester i forhold til dem, vi ikke når søndag formiddag. Så det der med formidling, det vil stadigvæk være en hjertesag for mig, og noget med kristendom og ved at være præst, det tror jeg. Christian Bogård, du skal have tusind tak, fordi du har åbnet op, også for noget, der var svært. Og jeg spurgte dig inden, er du sikker på, at du vil fortælle den her historie også om alle de problemer, du har haft, og det vil du gerne, og det er vi glade for, at du åbnede op, også for dem, der sidder derhjemme, eventuelt med samme problemer. Og til jer, der sidder derhjemme, der kan jeg sige, at vi er tilbage i Abildgaard Kirke i næste uge, og der skal vi snakke med Christian Brogaards kollega, Johannes Kyhle.